Hey, det er lidt tid siden, jeg lavede en video, men nu fik jeg lige lyst til at gøre det. Jeg sidder lige i øjeblikket og hjælper til på mine freelancer og godkender opgaver, og så var der sådan et indlæg eller et udbud, hvor en person ville have lavet en webside, ligesom, lidt ligesom i min virksomhedsbørs. Det er sikkert et andet koncept med købsalg og noget andet. Og jeg kan ikke huske, hvad det var, men det var sådan noget med... Ja, der er mange af den slags personer, der kan ikke lige huske præcis, hvad prisen var der, men altså, det er jo sådan noget til 15-20.000 kroner klassen, folk gerne vil give for sådan en side. Og så kan man sige, at hvad er forskellen egentlig, fordi har Amino virksomhedsbørs kostet 15-20.000 at udvikle? Nej, mit bedste bud er, at Amino virksomhedsbørs er nok at koste ca. 1-2 millioner kroner over de sidste 5 år. Og det er ikke fordi, at det vil koste 1-2 millioner kroner at lave en side som Amino virksomhedsbørs, hvis man skulle starte forfra. Men det er jo ligesom det arbejde, der bliver bygget på løbende hen af forbedringer, forslag og opdateringer osv. Sådan er med IT-udvikling. Det stopper jo aldrig. Der kommer altid nye teknologier, nye browser eller et eller andet, der gør, at man bliver nødt til at ændre på tingene. Eller det kan være, at man får succes, og så skal man ændre nogle af tingene. Men hvad er forskellen? Lad os sige, at Amino virksomhedsbørs, som den er i dag, vil koste, det vil nok koste, som den er i dag, 300.000-400.000 kroner at få bygget. Men hvorfor kan man så egentlig få bygget noget, der minder om Amino virksomhedsbørs for en 20-25.000 kroner? Fordi det kan man jo sådan set måske egentlig godt. Nu skal jeg prøve at forklare lidt om forskellen. Når man beder en freelancer om at lave en opgave, det der ligger i det, hvis man beder om en relativt kompleks opgave, det er, at freelanceren for det første har meget lidt viden om, hvor meget tid, hvor lang tid tingene tager. Og det vil sige, at man begynder så at kigge lidt på det, og så tænker man, sådan en side kan man måske lave på, lad os sige, 100 timer. 100 timer, det lyder rigtig, rigtig meget. Rigtig meget. Og så tænker jeg, jeg er sgu da egentlig glad for 300 kroner i time. 100 gange 300, det er 30.000 kroner. Så det vil jeg sgu være godt tilfreds med. Det er noget, jeg kan nusme med, ikke? Og det er noget, jeg kan lave. Så jeg bruger alle aftener i 2 måneder, så kan jeg sidde og lave det, og så har jeg lige 30.000 ekstra til julegave. Det lyder sådan set fint, og alle er sådan set glade, og så går man i gang. Det kan faktisk godt være, at den her person kan lave et eller andet, der minder om Amino virksomhedsbørs på 100 sider eller 100 timer. Der mangler selvfølgelig en masse forskellige små ting. Altså, hvad gør man, hvis folk kommer ind og spammer siden? Er der værktøjer til det? Er der backend-system og sådan noget, hvor man går ind og sletter opgaver? Hvad så, når man skal, hvis der er stavefejl? Kan man så redigere dem bagefter? Og kan man hurtigt give brugeren et afslag på en opgave? Så videre, så videre. Der ligger en masse funktioner, det er klart. Ja, det er jo ikke det, folk nødvendigvis tænker over, at de skal have lavet. Men grunden til, at det ofte går galt, hvis man skal have lavet noget relativt komplekst for små penge, det er jo et eller andet sted, at man sætter en enkelt person til at lave det hele. Den enkelte person, som typisk ikke er super professionel, kan for det første ikke rigtig finde ud af at styre sin tid. Jeg vil sige, at hvis man skal lave noget, der minder om Amino virksomhedsbørs, så er man nok nærmere ude i 500-1000 timer. Det kan godt være, at freelanceren klemmer benene sammen og ballerne sammen, og i realiteten leverer efter 4-5-6 måneder, og der kommer noget ganske udmærket ud af det. Men der er langt større chance for, at personen går kold halvvejs eller fjerdedel og finder ud af, shit mand, altså hvad fanden er det, jeg har begivet mig i kast med? Det kan være, at man leverer et eller andet, men selv synes er meget fint, og så kommer kunden tilbage og siger, hvor fanden er alle de der backend features og sådan noget, som de selvfølgelig har, det der implicit, altså noget, der skal med osv. Og derfor ender mange af sådan nogle ting egentlig med at gå lidt op i hat og briller. Men bevares, det kan godt være, at man kan være heldig for en 30-40.000 og få lavet et relativt avanceret site. Men man kan altså også, hvad der sker i rigtig mange tilfælde, at tingene eksploderer, og så videre. Lad os nu antage, at man så rent faktisk får lavet noget, man er glad for. Så kommer næste udfordring. Hvad nu, hvis den freelancer lige pludselig bliver fuldtidslønnet og ikke gider længere? Hvad nu, hvis freelancer sætter prisen op til det femdobbelte og så videre? Det er alle de der ting, der bliver kørt over en sporvogn, ikke? Altså, det er der, hvor man så lige pludselig står og måske ikke har adgang til source code og mange andre ting og sager, ikke? Betyder det så, at jeg ikke vil anbefale, at man bruger mine freelancer til at finde webudviklere? Nej, nej, selvfølgelig skal man gøre det. Jeg tror bare, man skal være realistisk i forhold til, hvad man kan få lavet for pengene. Skal man lave et stort og avanceret site, så vil jeg simpelthen ikke anbefale, at man får lavet det af en person, der sidder og laver det i sin fritid. Det vil faktisk 9 ud af 10 tilfælde gå galt på den ene eller den anden måde. Så tag hellere og lave noget mere enkelt til at starte med. Brug nogle standardværktøjer som WordPress og nogle plugins og nogle forskellige ting og sager. Og så have nogle realistiske forhold til det, og så lave nogle ting manuelt, altså er noget, der skal slettes, så skriv mail til kunden selv osv., og skal lære det hele vejen ned, og så bruge de 20-30-40.000, man nu kan skrave sammen til at få lavet et eller andet, som ligesom giver proof of concept.
Men vær så også klar over, at den dag, man forhåbentlig får succes, og tingene begynder at køre bedre, der kommer mere trafik ind osv., at så bliver det for besværligt at drive det på den måde. Det kan være, at sejtet knækker, og så skal man være klar på at bruge de der 2, 3, 4, 500.000 kroner, million kroner, hvad vil jeg på at få lavet tingene ordentligt, bagefter et bureau, hvor der sidder flere folk redundant, altså så den ene siger op, er der stadig marker, der kigger mere over skuldrene, der er forskellige eksperter rundt omkring i firmaet, der kan hjælpe med at optimere databasen, optimere frontend-koden, sørge for, at det kommer til at ligge ordentligt på serveren osv. Det er jo det, man betaler for, når man får lavet website til 3-4-500.000. Det er jo, at det er, at det er en organisation, at man for det første måske får mere realistisk bud på, hvad det koster, at der er måske større chance for, at tidsplanen bliver holdt, og at de tænker lidt videre og siger, hov, har du tænkt på det og det og det, og alle de der forskellige ting, eller de fleste af dem, kommer med i kravspecifikationen, så til slut produktet bliver bedre, men alt det koster jo også i teammæssigt og så videre. Så det er egentlig forskellen lidt på et website, der bliver lavet af en freelancer, og et website, der bliver lavet af et bureau. Så det var bare et par tanker. Ha' det godt, du. Hej.